Jeg hedder Thomas, og jeg har Offroad 360 DK. Jeg er taget ned til Expedit i Ølgod, hvor jeg har fået lov til at låne en ganz neues BMW R1300 GS Adventure. Og den skal jeg ud og teste her i weekenden. Det bliver spas. Så bliver det søndag, og vejret det er fantastisk. Jeg har taget Anne-Mette bag på den her BMW R1300 GS Adventure, og vi kører en tur ude rundt om Ølgod på nogle af de små veje. Og man må bare sige, at den her bokser, den trækker jo fuldstændig ligesom de der store tyske boksere, de gør. Helt fantastisk. Noget af det, vi har lagt mærke til, det er gearskiftet på den. Den her BMW, den er udstyret med alt i udstyr. Det vil sige, den har automatgear, og den har også manuel gearskifte. Den har ikke nogen kobling, men man kan stadigvæk skifte gear, uanset om man faktisk kører i manuel mode eller i automatgears mode. En anden ting, vi også lægger mærke til, eller primært mig jo nok som kører den, er, at den er utrolig nem at manøvrere rundt med. Den har fået, tror jeg, en kortere venderadius. Altså man kan simpelthen dreje den rundt stort set ud på landevejen her, uden at skal bakke frem og tilbage hele tiden. Og den har jo selvfølgelig et lavt tyngdepunkt, og faktisk nok egentlig lavere end de tidligere modeller, fordi gearkassen ligger under motoren. Det mærker man også rigtig tydeligt, når man kører på de små veje, og med to på eller meget oppakning på. En ting, vi også lægger mærke til, når vi nu er to på, det er påstigningshøjden og det med at håndtere motorcyklen, når vi kører langsomt. Den har jo den ganske udmærkede feature, at når man holder stille og kører langsomt, så er den faktisk 3 cm lavere end normal kørehøjde. Det vil sige, når man kommer op over en bestemt hastighed og kommer i gang, jamen så hæver motorcyklen sig simpelthen lige nogle centimeter. Og det virker fantastisk godt, når man kører langsomt og bukserer rundt med den på for eksempel en parkeringsplads. På de tidligere modeller af den her store Boxer GS'er, der skulle man vælge, hvor mange folk man ligesom var på motorcyklen, når man var en person på, eller vi var 2 personer på. På den her version, der jo har alle de udstyr, der vælger den selv og finder ud af, hvor tunge er vi, hvor mange er vi på, og indstiller selv affjedringen efter den belastning, der er på. Og det virker fantastisk. Det er super nemt som chauffør på sådan en motorcykel her, egentlig at bruge den i dagligdagen og køre med den. Så er den her model jo også udstyret med alverdens køremodes. Vi har Regn og Road, Dynamic Pro, Enduro og Enduro Pro. Og Pro-versionerne kan man selv justere en hel masse på.
Jeg har prøvet at køre i alle modesne, og til landevejen er det selvfølgelig Regn, Road og Dynamic Pro, det handler om, hvor det helt som vanligt bliver mere og mere sportspræget, jo tættere man kommer på Dynamic Pro-versionen. I Enduro og Enduro Pro køremodesne er det jo selvfølgelig beregnet til grusvejene, og man kan sige, i Enduro Pro, der kan den jo lave lidt mere hjulspænd, end den kan i Enduro, og det kan man helt sikkert indstille i computeren. Men begge køremodes fungerer super. En anden væsentlig ting er faktisk, at på Enduro, der er der ABS på bagdækket, på baghjulet, og det er der ikke på Enduro Pro. Så skal man ud og køre lidt mere hardcore offroad, lidt hurtigere, lidt friskere, så er det Enduro Pro, og så skal man jo have finstillede indstillingerne, så det passer til ens personlige behov. Lige der midt imellem forlygten og vindskærmen, der sidder den adaptive fartpilot, eller radar. Og det virker ligesom på en bil. Den holder simpelthen en given afstand til den foregående bil, hvis man kommer op tæt på den og kører på fartpiloten. Nu er det blevet søndag sidst på eftermiddagen, og min test af den her fantastiske BMW R1300 GS Adventure er ved at være slut. Solen er ved at gå ned her lige om lidt, så nu er det slut. Det har været en super weekend. Jeg har simpelthen nydt rigtig meget at køre på den her supermaskine. Det er jo en schweizerkniv, ligesom alle de foregående modeller også har været. Den er bare topmoderne. Den har alt i udstyr. Der er sgu ikke noget, man mangler. Når vi snakker schweizerkniv, så kan den jo være din landevejs racer, hvis det er det, du vil. Det kan være din touringmaskine med en partner bagpå med oppakning og telt og hele muligheden, som du kan tage på motorvejen til Nordkap, eller du kan tage den på grusvejene op gennem Norge og ned gennem Sverige. Og så kan den endelig være din enduro-maskine i Danmark eller udlandet, hvis du vil montere nogle ordentlige knopper, piller gummiet og fodhvilerne, og ellers får den sat rigtig op. Det er en schweizerkniv. Det har det altid været. Det er det stadigvæk. Nu er det første gang, jeg kører sådan ordentligt med det her automatgear, og jeg må indrømme, at jeg var skeptisk i starten. Men det fungerer virkelig godt. Jeg må indrømme, at jeg er nok tæt på at være omvendt, selvom jeg ikke er meget for at sige det. Det fungerer sgu godt. Jeg synes det bedste, det er faktisk manuelt, i manuel mode, hvor man skifter op og ned med foden, uden at bruge koblingen. Og man kan sågar holde stille i første gear, uden at der sker noget ved det. Og glemmer man at skifte ned på vej hen mod et kryds, jamen så skifter den selv ned. Så der er jo rent faktisk en del automatgear i den alligevel. Når vi snakker sådan den automatiske drift, så synes jeg faktisk, at når man skifter op i gear, så er den er lidt brutal. Den er lidt for aggressiv. Der kan jeg faktisk gøre det bedre, når jeg selv skifter. Men det er selvfølgelig nemt at køre med automatgear. Man skal ikke tænke, man skal sådan set bare køre og nyde udsigten og holde øje med trafikken derude. Så alt i alt er jeg meget positivt overrasket over BMW's automatgear. Jeg prøvede faktisk lige her lidt tidligere i dag at vende på en smal landevej, asfaltlandevej. Holde stille i den ene side af vejen, fuldt styrudslag, og jeg kunne faktisk vende den rundt inden for asfalten. Og det mindes jeg ikke, jeg har kunne på de tidligere modeller. Jeg kan slet ikke på den motorcykel, jeg normalt ligger og kører på. Så der har BMW virkelig forbedret deres funktioner her i den her nye R1300 GS Adventure. Og jeg kan jo ikke lade være. Når jeg er ude og køre på en ny motorcykel, så skal jeg igen mine fire skarpe 90 graders sving på en lille vej her uden for Herning. Og det har jeg selvfølgelig også været på den her BMW. Den har jo sådan en hældningskurvemåler i sportsdisplayet, og det er jo ret lækkert at kunne komme ned på 30, 32, 33 grader i de her sving. Det føles som om, at man kommer langt ned. Der er fuld kontrol, og dækkene griber udmærket. Jeg er også ved at være derude af, men det virker rigtig godt. Og en sjov feature, må jeg sige.
til sidst skal der lyde en stor tak til Expedit i Ølgod, som jo gav mig mulighed for at prøve at køre den her BMW R1300 GS Adventure hen over en weekend. Og jeg er kommet op og køre omkring 400 km, så jeg har virkelig fået den kørt igennem. Mange tak for det.